I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver den her søde lille en. Også en slags påklædningsdukke. Det er en 3D Hello Kitty. Er så sød, synes jeg. Den har små knurrehår og sådan nogle øjne. Altså, det er godt nok perler, men man kan også godt lave den med elastikke, hvis man ikke har sådan nogle ponyperler. Og sådan en lille næsetip. Nogle ben. Jeg har så stoffet den med noget bamsefyld, så den ikke er sådan helt flad. Men nu kan jeg lige vise jer, hvordan den ser ud, når man er helt færdig med en, der ikke har bamsefyld i. Men lad os komme i gang. Til det her skal vi bruge 454 hvide bands til selveste katten. Man kan også vælge en anden farve, hvis man har lyst til det. De bands, jeg bruger, det er Rainbow Looms egen hvide. Bands, det synes jeg er rigtig, rigtig gode. Og så skal vi bruge 6 noget sorte til knurhår. Hvis du så ikke har nogen perler, så kan man også bruge de sorte til det. Det skal jeg nok vise, hvordan man gør. Og så skal vi bruge 2 lyserøde eller pink til næsen, alt afhængig af, hvad farve du har i næsen. Det kan også være, at du har en sort. Lad os komme i gang. I dag vil jeg jo så gerne bruge min loom og min hook. Jeg larmer lige. Og vi skal bruge de her 12 rækker, som vi kan se her. De 12 rækker der, eller de 12 pinde der. Og selvfølgelig også de her midterste kommer også til at skal være i brug. Men lad os starte fra en ende af. Først så skal vi have nogle bands på pindene. Vi skal have 4 bands på denne her pind. Bare drop dem ned i her. Sådan her. Bummelummelum. Så er der lige 4 ned i den der. Og så skal vi have 6 på den der, og 6 på den der. Der var 3. 4, 5, 6. Og det samme på denne her pind. 3, 4, 5, 6. Og så skal vi have 2 på de her 2 her. 2 der. Og 2 der. Så skal vi have 4. Der var 3. 4. Der var også 3. Og 4. Så skal vi have 2 her. 1. Og du må gerne beholde ned i tang. Og 6 på de 2 her. Der har vi. Vi har 5. Seks, to, fire. Og 6. Og så skal vi have 4 på den der. 1 der. Og så skal vi lave det, der ligner lidt af en hønsefod. Fra den her og hertil og hertil. Med 2 bands starter vi fra den her. Og ud her. Skubber lidt ned. 2 mere hertil. Det gør vi også i den her side. Det er ligegyldigt, hvordan de sidder. Det er bare, jeg skal nok vise, hvordan man gør bagefter. Sådan der. Og så skal vi have en låse en på den der. Det gør vi sådan her. 1, 2, 3. Hiver ud i dem og sætter den på. Og så skal vi så til at lume den her side. Vi går ind, tager de 2 øverste. Og op og over på den her pind. Og helst ikke hver dag. Og det er 2 øverste igen. Op over på den her pind. Så du får de her dråber her. Og så tager vi de her 2 øverste. Op på den midterste pind her. Så er vi nået dertil. Så går du ind i denne her midterste pind. Og tager 2 øverste fra den bagerste pind her.
Og nu skal jeg så ikke tage nogen af derfra. Så hvis de lige hopper af pinden, så kan man lige slide dem af. Eller slide dem ind over, og så kan man lige rykke på plads, når man har taget de her to tilbage på den bagerste pind. Så kan man lige slide dem her på igen, hvis de hopper af. Det er ikke altid, de hopper af nemlig. Og så går vi ind i den her igen. Ind i den her elastik, så tager vi to fra den her side af. Fra højre side af. Og op. Og tilbage på sin samme pind igen. Det samme i venstre side. To øverste. Og forover sammen tilbage på samme pind igen. Så går du ind i den her. Og tager de to øverste igen på venstre side. Op på samme pind. Så går du ind i den her igen. Og over på den anden side. Og tager to øverst. Men tilbage på din samme pind. Nu skal jeg lige kun have dem med. Sådan der. Så starter vi i den her side. Det samme. To øverste fra den her pind. Og tilbage på sin samme pind. Og to øverste fra den her pind. Så jeg kan med venstre hånd, det er ikke sikkert. Det kan jeg godt, hvis jeg er heldig. Ja, så må jeg lige vinde lumen en gang her, så jeg kan være med. Det var ikke de to øverste, vi prøver igen. Sådan der. Og ned. Så tager du den midterste pind her igen, og hiver ud i de her to elastikker, og hiver dem op. Og hiver den her på din pind, og hiver den af, og sætter de her to på. Boom. Så du har de to nederste pinde, der var på her, og på den pind, i stedet for den her nu. Det samme gør du på den her side. Hiver ud, hiver op på din hook, og ned igen. Og vi skal lige have den sidste med for. Og det gør du så også på de tre pinde. Ned i, og hiver dem op, og rundt om din pind, på din hook, og så skal de der mange bands af din hook, og de her fire bands på din hook igen. Og det gør du så hele vejen, så du er ned hele vejen rundt. Nu skal vi se, om jeg kan få mine fingre derinde imellem. Det er ikke engang sikkert, at jeg kan det. Nu skal prøve lige at løsne dem igen en gang, så jeg lige kan få fat i dem. Sådan der. Bum. Og af pinden. Og på. Og så tager du den her del igen. De to nederste her. Se om jeg gør det på en anden måde, sådan der er det jo lidt nemmere. Så skal de hele vejen rundt om pinden. Den er godt nok irriterende, den der ligger der. Nå, sådan der. Så tager du den her ring her, og hiver over. Lad os se, om jeg kan få den til det. Og hiver over på den her. Vær forsigtig, de kan godt knække, og hvis det er lidt stramme, så tager du bare den her og putter dertil. Og løsner den her op her, så du får den der drueform der i stedet for. Så har du løsnet den lidt, så den ikke er så stram igen. Så er det ellers den her tørre sides tur. Vi vender lige lumen her engang. Og så tager vi de to øverste. Nu skal jeg se, om jeg kan få det fat i dem. Ja, så må man lige gå herud i siden og tage de to øverste sammen der. Og over her. På den side der. De to øverste. Og på dem i midten. To øverste og herover. Og så gør du det samme igen på den her side. De to øverste på denne herover. Nu rører den af igen. Således. Fik jeg så kun den ene med, så vi skal lige have en til. Vi prøver igen. Sådan der, så fik vi to. Og så tager vi den to i den her side også. Kom
så på min krog. Sådan der. Og tog i den her side. Ja. Og op. Så var det tog i den her. Igennem den her. Op og over. Tilbage på samme pind. På den anden side. Den er en lille lumen, så I bedre kan se, så jeg ikke sidder og stikker med hænder ind foran hele tiden. Til de her to her. Og på den der. Ja. Og så er det den her side. De to øverste, nu skal jeg se, om jeg kan få fat i dem. Det kunne jeg lige der. Sådan der. Og de to øverste her. Og så er det sådan set den her igen. Du trækker dem ud. Put dem på krogen. Den der er krogpinden, og så den her på pinden i stedet for. Samme med den anden side. På din krog. Er den der pind der, og så putter du dem her på pinden i stedet for. Og det samme gør du med de her tre. På din pind. Er din pind. På krogen er din pind. Sådan der. Og de her tre. Ja, der er to. Der er kun to. Og på pinden igen. Og det samme her. Der mangler en. Hvorfor mangler der en? Nå, så løfter vi den bare. Så løfter vi den og putter en på. Jeg ved ikke lige, hvorfor den er forsvundet. Det var ikke så godt. Nå. Det er også lige meget. Vi putter lige alle sammen på for en sikkerheds skyld, så vi ikke lige sidder der og lige pludselig har mistet nogen. Og ned igennem her på din krog. På den anden del på din krog. Og alum og på den igen. Så den kommer til at se sådan ud. Sådan der. Lige for at løsne den her over os, så den ikke er så stram der i midten, kan jeg se. Ja. Den her kommer imellem den pind der, så den er lidt løsere. Så den her kan vi også gøre lidt løsere, så vi knækker nogle af mine vores elastikker. Så skubber vi dem lidt ned. Vi skubber dem lige lidt ned. Og så skal vi i gang med nogle ører. Så tager vi først et band fra den pind til den pind. Så tager vi to bands fra den pind til den pind. To bands mere fra den pind til den pind. Så tager vi et band fra den pind til den pind. Og det samme putter vi på ned i den anden ende. Et band. To bands. To bands. Og et band. Og så tager vi dem her, og så siger vi de fire nederste. Op over. Og det vi starter fra hjørnet af. Vi bruger ikke det der hjørne endnu. Og så tager vi den bagerste pind her. Og over. Og de her fire. Og over. Og det gør vi også i den anden ende. Over. Og over. Og over. Så skubber vi lige det her ned. Og så laver vi en række mere. Herfra hertil. Et band. To bands. To bands. Et band. Og en anden ende. Og
Et band. To bands. To bands. Og et band. Og så loomer vi igen. Så vi har de fire nederste igen her. Der er tre alle på den der. Der er fire på den her. Lige den sidste med, kunne jeg se, når man missede lige en enkelt. Sådan der. Den skulle vi ikke have. Så var der de her tre herovre. Op og over. Op over. Og her. Op over. Ja, så skubber vi lige dem ned. Så tager vi en band, et band her, og det twister vi lige, så vi har dobbelt, et enkelt dobbelt band, og putter på her. To bands, her, to bands, to bands, to band. Et band, twister, aha, lidt for hurtigt, og på der, et band, twister, på der, double band, to elastikker, jeg bliver ved med at sige band, det er fordi det hedder band, men det er elastikker, og her, og igen her, og et enkelt igen, som du lige twister og sætter på der. Og så loomer vi igen alle bands hernede, så der kun er fire på hver pind. Så det ser ud som om, der er fire på hver pind, fordi det hernede, det er jo så kun set én band, men dobbelt. Så sætter vi. Det er jo bare at tage de to. Ja, nu skal vi se, om vi kan få den til at gå med mig her. Tag de to alle sammen. Der er nederst. Og der er rigtig mange, der er seks eller sådan noget, tror jeg. Vi er på. Jeg får ikke lige alle sammen med, men så kan man gøre det lidt over flere gange her. Sådan der, ikke? Det gør vi så også i den anden side. Gør det over flere gange, hvis man ikke lige kan få dem alle sammen på en gang. Så tager vi de på to første, og de fire sidste der. Og så tager vi hjørnerne. Gør hjørnet. Og den midterste herinde. Op over. Nu fjernede jeg altså den der. Den, nu er den mere irriterer mig godt og grundigt. Og de tre nederste. Der er kun tre. Sådan der. Og de her mange nederste. Der er rigtig mange af det. Hold op. Ah, ja. Nu har bare gøre det over flere gange. Ja. Gør det bare over flere gange. Ja. Yeah. Jeg mangler stadig én. Hold da op. Der må være mange bands lige præcis på den der. Sådan der. Og på denne her. Så heldigvis ikke så mange, der er tre. Og her derinde, der er fire. Ellers er der også kun tre der. Der tror jeg også, der kun er tre. Sådan. Så fik vi dem alle sammen. Skubber det hele ned. Og så kan man hive lidt op i ørerne her engang. Nu er vi jo nået dertil, vi er ved at være færdige.
Med ørerne. Nu skal jeg vise jer, hvordan man laver knurhår. Så hiver vi lidt op i ørerne her. Nu kan være, at jeg lige skal tage mine hænder ind i stedet for. Den er ikke rigtig ned derinde under. Nå, det kommer. Nu skal jeg vise jer, hvordan man laver sådan en fin lille knurhår med en dut på enden. Det er bare en knude. Vi skal lave 6 af dem. Man tager sin hook, laver den sådan dobbelt på, tager sin tommefinger, så kan man trække lidt op i den der, og se om man kan få fat i den anden side. Det er lidt svært, men jeg ved, jeg kan. Nu har jeg selv gjort det 9 gange, så jeg burde godt kunne. Sådan der. Så I kan se. Der. Jeg fik den over på den anden side. Og så hiver jeg bare, så jeg får sådan en shape på. Og tager den bagerste. Og over den forreste. Og så hiver jeg lige lidt sammen. Så jeg får den der knude der. Så I kan se. Knude. Ja. Det var den første. Det vil jeg lige lave sammen. 6 mere. Eller 5 mere hedder det. Kun 5. Jeg skal kun have 6 knurhår. Ind under. Sådan der. Når man lige først har fået grebet, så kan det faktisk godt lade sig gøre. Sådan der. Man skal passe lidt på, om man ikke lige pludselig får løsnet den igen, fordi så skal man til at starte forfra med at lave knurhår. Fordi lige om lidt, så skal vi til at sætte de første 2 knurhår på. Så nu skal jeg se, om jeg kan få den til det. Kom og vær med, lille knude. Sådan der. Du får 3 knurhår. Så er der lige knurhår her mere. Op til 4 knurhår. Nu er måske lige lovligt for hurtigt det der. Så. Man kan også godt gøre det på sin hook eller på sin lue, men jeg synes nu det er nemmere at gøre det sådan med sin hook, sin krog. Det er nemmere og hurtigere. Hvis man altså så kan finde ud af det. Det var også en måde at gøre det på. Lige strække nu på begge fingre. Og så tage tommefingeren og køre den ned over. Sådan der. Så har vi 6 knurhår. Hele 6 knurhår. Vi tager den første knurhår. Nej. Det gør vi ikke. Vi tager lige nogle bands først. 2 bands. Hele vejen rundt. Hele vejen rundt. Ja. Ja. Sådan der. Så var hele vejen rundt. Så tager du din første knurhår. Og tager din hook. Og stikker igennem. Herfra. Og ned igennem dem, vi lige har lavet. Eller den række, vi lige har lavet. Fanger den sorte knurhår med din hook.
og sætter den på, trækker den her over, den bagerste, trækkes over. Men pas på, du ikke trækker i den nu. Du skal tage fat i den med fingrene først, så du holder fingrene på selveste knuden. Og så kan du hive og skubbe den lidt ud til siden. Og hive og skubbe ud til siden. Så den hele tiden beholder den der knude på, fordi ellers så skal du til at starte forfra med at lave en ny knurrehår. Og det gør vi så også i den anden side. Ind igennem herfra. Få fat i dit knurrehår. Op. Sætter den på din hook, tager den bagerste og hiver med dine fingre, mens du holder på den der krog eller på den der knude og hiver. Og kører den ud i siden. Så har du sat de første to knurrehår på. Og så er det jo ellers bare at lume de fire sidste op over. Ja. Op. Og over. Op. Og over. Op. Over. Op. Og over. Op. Og over. Og så foran her. Og det er sådan lidt forskelligt selv, om man vil have, at knurrehårene skal sidde her, så du får ansigtet mod dig selv, eller om du vil have ansigtet mod den anden vej. Det er sådan lidt op til dig selv, hvordan du synes, du vil have den. Jeg så lige, det var en for meget der. Så. Jeg skal lige sørge for, at der ikke er nogen af de andre, der falder af. Og de sidste op og over. Og så skubber vi dem ned. Så skal vi have sat noget øjne på. Yes, lad os få lavet nogle øjne. Du tager to, hvis man ikke har en hook nemlig, eller en perle, så kan man lave sig 1, 2, 3, 4, så du får den størrelse øje. Jeg har ikke lige flere perler hjemme, så det passer mig fint, men mine perler er på vej, jeg får nu snart nogle flere perler. Sådan der, sætter du to hvide på. Og slider de sorte på. Gerne dem alle sammen. Sådan der. Og slider dem ind på midten. Og så kan du lige rette den til nu der. Så har du første øje. Lad os lige få lavet øje mere. Med det samme. 1, 2, 3, 4. Og to hvide. Ja, sådan der, slider dem på, sådan der, og så skal vi have double band hele vejen rundt, det vil sige double band, et øje, ja, sådan der, og den anden side her, sådan der, og så double band. Double band, et øje, double band, double band, resten af vejen rundt. Og så skal vi have sat de næste to knurrehår på.
igen ind under, hiv fat i knurhåret, du har i hånden, med din krog, hvis jeg så kan få fat i den. Og så derpå, forsigtigt, hiver den her over, og hiver kun med din hånd, med dine fingre her, så du ikke ødelægger den der knude, du har på. Og det gør du også på den anden side. Sådan der. Og over, og hiver kun med dine fingre. Sådan der. Så man ikke mister den knude der. Og så er det bare at lume igen. 4 nederste. Op over. De 4 nederste. Og op over. 4 nederste. Op over. 4 nederste. Op over. 4 nederste. Op over. 4 nederste. Vi missede lige en enkelt kasse af. Den tager vi lige med her så. Så tager vi også lige den her ind, nu er jeg i gang. Så missede vi også en enkelt. Sådan der. Så tager vi de 4 der. Den bliver ved med at misse. Sådan der, så har vi alle 4. Så. Sådan der. Hvis den ikke lige gider, som du vil, så man gør det på den måde i stedet for. Sådan der, ikke? Så skal hun jo også have en næse, skal hun, ikke? Så skal du bare se her. Så tager vi 2 lyserøde. Og så vikler vi den vej og rundt. Så den har den der. Så tager du kun den ene og rundt der. Så har du hendes næse der. Så tager du den pind her. Tager de her 4 af. Og holder fast. Og så slider du lige de her lyserøde på. Og putter de her 4 tilbage på pinden. Voilà, så har hun også fået en næse. Så kan man lige hive lidt op i hende, så vi kan se, hvor langt hun er nået. Så tager vi double band hele vejen rundt igen. Sådan der. Der kommer også nogle videoer senere med, hvordan man kan lave noget forskelligt tøj til hende, da hun er en påklædningsdukke. Så skal hun jo også have noget tøj. Der kan jeg jo vise, hvordan i nogle andre videoer, hvordan man lige laver noget forskellige kjoler og sådan lidt af hvert til hende. Så lumer vi igen. Nej, før vi gør det, skal vi jo selvfølgelig have de sidste 2. Knurhår på. Hun skal da have, der kan have sine 3 knurhår. Så vi skal lige have et knurhår mere på. Sådan der. Og ind igennem her. Lige fat i det der knurhår. Op. Sætter den på din hook. Ned der. Og husk, træk kun med dine fingre, så du ikke mister den der knude der. Og så er det ellers bare at hugge. Nu vender den lige om, for jeg har den bedst den vej. 4 øver nederste. Op over. 4 nederste. Så vi hugger dem alle sammen med. Det kunne vi. 4 nederste op over. 4 nederste op over. 4 nederste op over. Og også herovre, for enden, 4 nederste op over, og den her ende.
Der vil jeg sige, at der var misset en enkelt. Den lige misser et par gange imellem, kan jeg se. Så tager vi sådan her i stedet for. På den her side, det er lidt nemmere nemlig. Så. Og så skubber vi lige det hele ned i gang. Ja. Så skal vi jo have lavet en hals på hende, som I kan se. Hun har en hals. Det vil sige, at vi skal faktisk have de her tre pinde til at være på de her tre pinde. Og det samme i den side. Så vi kommer ned på kun de her seks pinde. Så lad os finde ud af, hvordan vi gør det. Vi tager de to øverste. Skal se, om vi kan få dem. Ved du hvad, vi tager de to ned. Det har ingen betydning. Hvis vi altså så kan komme ind og få dem. Ja. Nok i gang i. Sådan, der kom den. Så tiver vi dem op, og så skal den hen på den pind der. Nej, vældig lidt. Det er helt forkert, det jeg gør her. Nu kan jeg godt se, at jeg laver en fejl. Det er den her, der skal starte. Den skal have den her, den øverste del. Den skal over på den her pind. Det var sådan, det var, ja. Undskyld. Undskyld. Sådan. Den der, det er herovre. Og så er det at gå ind i, tage de to nederste. Det er sådan, det er, ja. Ind i. Der er kun en. Jeg skal lige have den en til. Sådan. De to nederste. Kan du så blive der. Over på den her pind. Og det samme på den her side. Ind i. Og tage de to nederste. Op. Og så over på den her pind. Og det samme i den her ende. Du tager de to øverste. Så starter vi simpelthen kun på de to øverste. Over på den her pind. Og den her over på den her pind. Nej, det er omvendt, kan jeg se. Den er lidt drilsk, den her lige nu. Hold op med at drille mig. De to øverste her skulle have været over på den her pind. Ja. Og hvordan jeg kan se det, det er fordi, at man kan se, at de her pinde, eller de her, de kommer fra den her side, og de her kommer fra den her side. Så den her skal herover, den der kommer fra den her side skal herover, dem der kommer fra den her side skal herover. Og så ind i midten, tager de to nederste. Op, over på den her pind, ind i midten, tag de to nederste, op, over på den her pind. Og så er det bare at sige, whoopty, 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 whoopty. Og så hiver du lidt i hende, så hun også kommer af den pind der. Sådan der. Så har vi her sådan en lille ansigt der, som I kan se, ikke? Og så kan vi se, at hendes knurhår er inde i. Det klarer vi til allersidst. Jeg skal nok vise, hvordan man får dem ud. Ja. Og så skal vi lige have to bands her. Nu går vi i gang med at lave hendes hals, nemlig. Det kan være lidt tricky. Fordi der er så mange bands på. Ja, vi lige lumer lige. Nej. Det skal være sådan her. Nå. To bands.
også på bagsiden. To bands. Og så lumer du kun den midterste pind. Som I kan se, den midterste pind her. Tag alle over. Boom. Og den, de alle i bunden og over. Sådan der. Og skubber ned. Og så tager du en double band. Nej, vi tager lige en double band først. Double band, double band. Single band. Og laver en twister. Det kan være lidt tricky her, synes jeg. Men ja, det er, hvad det er. Det skal nok fungere. Jeg ved, det fungerer. Jeg har jo lavet den en gang. Double band. Og en single band twister. Og så er det bare at have de fire nederste. Og op over hele vejen rundt. Og det hernede, der er der så godt nok mere end fire, så der tager du bare dem alle sammen. Der skal kun være maks 4 på pinden, når du er færdig. Så du tager bare, når der er for, hvis der er for mange, det vil sige, du tager sådan, så der er. Sige, der var lidt for mange der. Næ, det er der ikke. Der skal være 6 på dem der. Og 4 på de andre. Og 4 på de midterste. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få det her til at fungere. Den er lidt tricky, den her. Jeg kan se, der er nogle flere henunder. Sådan der. Jeg mener altså, det er 4 bands, der kun skal være på. Så vi tager lige de to mere. Sådan der, ikke? Og det samme med den her side. Nå. Det er rigtig nok 4. Så med den her side sådan her. Værsgo. Og her. Værsgo. Og det sidste her. Skal også lige lumes over en gang. Sådan der. Og så hiver vi lidt op i hende her en gang. Så vi kan se, hvad vi laver. Så vi kan se, hvad vi laver. Så vi har et lille ansigt, som I kan se. Så skal vi se. Jeg har skrevet lidt ned, så jeg kan se, hvor langt jeg er nået, hvorhenne. Så skal vi til og sætte de her, så vi får de her pinde med. Så vi kan få de her til med. Så det vil sige, det er 2 fra den her side. Over på den her. 2 på den her side. Over på den her. Boop. 2 på den her side. Og nu skal vi snart til at lave arme, så hun også kan holde nogle ting. Ej. Så hun i hvert fald har nogle arme også. Sådan der, ikke? Så skubber vi det hele ned. Og så laver vi en 2-band række. Juppi. Sådan der. Hele vejen rundt. Ja. Og så lumer vi igen. Ja, vi ser altså, så de her elastikker gad at være sammen med mig. Sådan her. Så lumer vi lige de sidste. De 2 nederste på den her. De 4 nederste på den her.
de to nederste, de fire nederste. Uden at hæve nogen af, jeg hæver en lille en af, så den hopper vi lige på igen her. Kan jeg se. Sådan der. Så de to nederste op over de fire nederste. To nederste. Fire nederste. Sådan der. Skubber vi lige den ned. Og nu skal vi i gang med armene. Og nu skal vi i gang med armene. Så, ja. Vi skal i gang med armene på hver deres side. Vi tager de her. De her tre pinde og putter noget på. Vi skal have fire på den her pind, og to på den her pind, og to på den her pind. Og så skal vi have en double band fra den pind til den pind. Og en enkel til at låse. 1, 2, 3. Og sætter på her. Og det samme gør vi lige den anden side. Med det samme, så vi kan være med. Fire på den her pind her. Og to på dem her. Og to her. Som across. Og en enkelt. 1, 2, 3. Hiver ud og sætter på. Sådan der. Så starter vi med at sige ind her, hiver de her to op og over på den her pind herover. Og så går du ind her, tager de to øverste. Og sådan der. Der er noget, der ikke giver helt mening. Jo, nu giver det mening. Jo, jeg skal ind her igen. Undskyld. Ej, det giver altså ikke mening. Så for mig giver det ikke mening. Undskyld. Meget undskyld. Så to af. For det giver ikke rigtig mening, det her. Sådan der. Og så ind her. Så det kommer til at se således ud. Nu viser jeg lige på den anden arm. Nu blev jeg lige lidt forvirret der. Så det kommer til at se sådan der ud. Så vi skal også have to af herovre. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er kommet. Hvorfor det er sådan. Nå. Det var bare mig. Jeg skal ind her. Har fat i de her oppe. Og så sådan der. Så går vi. Jeg vil sige, det var herfra. Ned og op. Og så går vi ind her. Tager de her to. På din krog. Og hæver dem på. Sådan der af. Og så tager vi dem på her. Den her på. Sådan der. Og den anden side også. Jeg vender lige lume en gang, så er det nemmere at vise. Og op og over. Så det kommer til at se sådan ud. Voila. Og så skal vi have two bands hele vejen rundt her. Fire.
Og vi skal lige skubbe den lidt ned. Sådan der. Skubbe lidt ned. Og de sidste to her. Det gør vi også lige den anden side. Vi skal skubbe ned. Sådan der. Og vi skal gå der to. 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 Og så lumer vi de nederste op over de fire nederste her. Hvis jeg altså kan få lov til at komme ind under. Og op over de nederste. Op over. Og de nederste. Så jeg kan få dem alle sammen med. Det er jo ikke sikkert, at jeg får lov til det. Men det skal jeg. Sådan her, så skubber vi lige lidt ned her. Samme i den anden side. Op over. Op over. Og op over. Så vi så lige putter ned igen alligevel, fordi vi lige lavede en lille upsa-dupsa. Kan vi se. Der. De to bands, der lige synes, at de ikke vil være med. Sådan. Sådan der. Det var bedre. Og så de sidste på den her side også. Voilà. Godt, så skubber vi også lige dem ned en gang. Skubbe. Så er det altså nu, vi skal separere den pind der. Okay, og den pind. Så vi tager de to øverste. Jo, to øverste. Se hvor de kører fra. De kører derfra. Det vil sige, vi tager dem over på denne pind her. Og den her tager vi over på den her pind. Boom. Det samme gør vi her. De to øverste, hvor kommer de fra? De kommer derfra, så dem sætter vi herover, og de her sætter vi på den anden pind. Så det kommer til at se sådan ud. Og så er det bare two bands, et band. Men nu starter vi med to bands. To elastikker hedder det. Og et enkelt. Det gør vi også herover. To bands og et enkelt. Bum. Og så lumer vi de nederste alle sammen. Op over. Bum. Så skal vi lige have fundet ud af, hvor de skiller. De skiller der. Så vi skal ind og have de her bands herinde. Er det noget, jeg har fat i der? Ja. Hvis du ikke lige kan få dem alle sammen på én gang, så tager du bare dem over flere gange. Der er lige lidt for meget der, kan jeg se. Sådan der. Så skal vi have de her herover også. Så skal vi have dem alle sammen med og op over. Så gør vi også lige den anden side. Ind under. Og så hive dem op over. Det er nemmest, synes jeg. Så tager vi også lige den nemme side herover. Og op over. Og så er det ellers den her side. Den er så ikke lige så nem. Fordi der er rigtig mange bands lige præcis på den der pind. Jeg ved ikke lige hvorfor, at den ikke vil lege med mig. Jeg missede en enkelt, og den tager vi nu. Sådan der, så vi har dem alle sammen over, og så skubber vi dem lidt ned.
Og så er det altså bare til, at vi skal se at få den ind på den her fine en. Så der tager vi denne her. Den pind der. Den skal over på den pind. Det kan vi gå ind i. Tager bandsene. Og strækker herover. Sådan der. Så tager vi den der. Skal over på den pind der. Og strækker derover. Vær forsigtig. Og så tager du den her. Men den skal ikke twistes på. Som man nok vil gøre. Den skal ikke twistes på. Den skal faktisk ned. Hvor skal jeg lige passe på, at jeg ikke taber sådan der. Nej, det skal den ikke. Jo, det skal den. Sådan der, så man ikke twister den på. Men man drejer den ikke på eller noget som helst. Man kører den bare ned sådan der. Og så trækker man lige armen lidt ud. Og så skal vi hjemme på igen her. Den vil ikke lege med mig. Sådan der, ikke? Skubber ned på alle sider. Så er det dem herovre. Den er pensk herover. Den her pind skal herover. Den er lidt svær. Tricky. Og den her pind her skal så på her. Sådan der, ikke? Skubber dem ned. Så det kommer til at se sådan ud. Så er den så nogle varme. Yay! Så skal vi lave double band. Hvide, stadig. Hele vejen rundt om katten. Forbi armen også. Sådan der. Ja. Sådan der. Og så skal vi loope de her to her over. Og også de fire sidste hernede. Så der kun er fire tilbage. Og det er der også de fire her. Og de her to, eller de her over, de fire sidste her over, og her der går vi simpelthen ind i, hvis vi så lige kan få den der arm til at være med her, så vi kan få den til at være med. Det kunne vi ikke, ikke uden at det hele det falder fra hinanden. Prøver vi bare igen, så prøver vi det bare igen. Jeg skal have de her tre bands på igen, tak. Sådan der. Så skal vi se, om jeg lige kan få den reddet her. Jeg skal lige have de her to her over. Det er sådan set derfor, vi skal have trukket den her væk.
ikke, som jeg vil. Jeg glæder mig til, når jeg kan løsne armen. Det kan vi lige vise næste gang. Eller når vi har ordnet den her. Sådan der. På der. Og på der. Sådan der. Og så er det der, vi skal indenunder. Og have de sidste fire. Og op. Over. Så vi kunne have se, at alle fire er taget. Det er de sørme. Skal vi have de her, dem skal vi have op over. Så vi kan få lov til at gøre det på den anden side også. Med den næste arm. Som sagt, det er ret tricky. Det er en meget... kommer også til at blive en meget lang video, det her. Nu skal vi have den der arm der igen. Og skal vi have ind i og have de sidste fire hernede i bunden. Se om vi får dem alle sammen. Det gør vi ikke. Det gjorde vi så der. Op over hukken. Kan du så lige blive på, imens jeg lige bliver færdig dog? Sådan der. Det der, det gemmer den ved kjolen. Men nu kan vi endelig gøre. Således skal du bare se her. Nej, den vil ikke, som jeg vil. Vi skal have den her til at gå over. Men uden at tage noget af de andre bands af. Sådan der. Så den har den op langs hovedet. Gør vi også lige den anden side. Så denne her bund her kommer over toppen. Så det kommer over. Au, for søren. Sådan der, så den kommer over toppen. Op langs hovedet, så vi kan samarbejde med kattens hoved om lidt. Ja. Og så skal vi lave fire rækker. The stomach. Skal lige have en mave på den også, jo. En mave. Det vil sige, vi laver sådan en dobbelt band. To rækker, fire rækker mere. Det vil sige double band, loom, double band, loom, double band, loom. Fire gange. Og så skal vi i gang med benene lige derefter. Så lad os, så langt er vi så. Det er meget tricky det her. Hold om. Ja. Det skal jo virke. Det har jo virket en gang, så skal det også virke nu. Det kan godt være lidt svært. Nu når der sidder sådan en arm lige der. Men det gør, at det er, fordi at vi ikke vil have, at armen bliver spadet inden. Ligesom de der knorhår, men dem skal vi nok rette bagefter til sidst. Skal vi have de fire nederste? Igen, til at kunne sige sig selv. Du der bliver lige der, tak. Og de bliver ned, så nu skal vi se, om jeg kan finde dem. De var der. De var jo lige her. Sådan. De bliver nederste. Over. Ja, så skal vi lige have de fede fire nederste igen her. Så vi kan få dem. De der. Sådan der. Og op over.
ikke lige har fået skubbet ordentligt ned, altså der ved jeg ikke lige, hvad jeg har lavet. Det har jeg da i hvert fald. Jeg har glemt at skubbe ordentligt ned. Tosse mig. Men vi kan sange på det til at virke, selvom jeg har været lidt tosset. Og så videre. Jeg er nybegynder omkring det her med at lave videoer, jo. Så det kan ikke være perfekt, jeg lige gør alle gange. Så nu fik vi en række der. Det vil sige, at vi skal have lige have tre mere. Det bliver meget bedre, når vi er nået til benafdelingen, så kommer de der hænder lidt væk. Det bliver meget bedre. Lige nu er det meget tricky, når de sidder der, men de skal jo være der. Men så har den jo ingen arme, jo. Men det skal den altså have. Det synes jeg. Men så er det jo bare et hoved med en krop og ben. Det går ikke. Og hvis du ikke lige ved, hvor langt du nåede i rækker, for eksempel, så kunne man jo gøre, som jeg også gør, putte dem så mange du er i gang med. For eksempel, nu har vi taget den ene række, den putter vi til side. Nu har jeg taget en række mere, eller nu har vi puttet en række mere på, lige ved den til side. Hvis I så ved du, hvor mange rækker du er op på. Så du ikke lige pludselig står der, hvor langt er jeg egentlig nået? Har jeg lavet de fire rækker, eller har jeg ikke lavet de fire rækker? Så man ikke kommer til at lave for mange, eller man glemmer en. Gør ikke så meget, hvis man glemmer en, men hvis man laver lidt for mange, så bliver figuren i hvert fald meget aflangt. Men altså, det gør ikke noget, men hvis man gerne vil have den rigtige figurs form, så er det en god idé at gøre sådan, for eksempel. Hvis man gerne vil have en tælling på. Okay, hvor mange har jeg lavet? Så har jeg lavet. Okay, jeg har lavet to rækker. Fint. I stedet for, man skal til at i gang at tælle det her. Det er lidt svært at se det på denne her, hvor man tæller henne sådan. Så jeg vil i hvert fald bare anbefale at gøre det på den måde. Hvis man sidder med et større projekt som det her, så læg nogle elastikker til side, når du får at vide, at man skal lave flere rækker. Mere end en række, ikke? Op. Så går vi i gang med nummer 3. Man kan også se, at det bliver bedre og bedre med at komme ind omkring armene, fordi man er længere og længere væk, eller den kommer længere og længere op i figuren. Og så lige en gang mere. Og den sidste der. Bum. Så lurer vi lige lidt videre. Så vi kan få den sidste række på bagefter. Så vi kan komme i gang med benene. Yay! Det siger jo bare lidt om, hvor langt vi er. Sådan der. Jeg vidste, den gjorde det. Den var lidt fræk, der var. Den synes lige, den skulle være fræk der og hoppe helt af. Jamen ja, så er det godt, jeg så det, var. Din lille frækker. Kan du så blive der på, du? Så prøver vi bare igen, du. Sådan. Det var bedre. Men nu er jeg ved at en anden i stedet for. Hold da. Sådan der, og så op over. Boom.
Det var den tredje række. Så tager vi den sidste række. Sidste række, inden vi skal i gang med benene. Hiver den lidt op, så vi kan få den der Hello Kitty's arme til at gå lidt væk, så vi har lidt mere plads at arbejde på. Sådan der. Så vi har lidt mere plads at arbejde på. Det var den fjerde række. Nu skal den lige lumes, og så kan vi så småt begynde at lave nogle fine ben på hende. Sådan. Den vej. Skal vi ikke lige løsne de der snorehår der engang? Men pas nu på. At man ikke lige får taget den der af. Den der knude der. Så. Nu vil jeg lige løsne den, så hun har ikke nogen knudehår. Lige nu ser hun bare ud, som om hun har tre sorte pletter på kinden. To, så skal vi lige have den sidste også. Da-da, det var tre. Så tager vi lige den anden side også. Kan vi lige lege med mig? Der var to, så en til. Jeg har et eller andet sted, der var der. Den var der. Sådan der. Så har hun sin knor. Voila! Så skal vi lige... Øjnene kan man jo rette til sidst. Nu er det benenes tur. Som I kan se. Nu har hun fået arme. Hun har et hoved. Så er det benenes tur. Der skal vi have flyttet de tre pinde der til de tre pinde. Og det starter vi bare med at sige, at den midterste her skal bare over til den her pinde her. Det kan godt være lidt tricky, men... Det kan den sagtens. Sådan der. Og den tredje pind her. Sådan der. Og så tager vi to herfra. De to øverste. Og sætter over på den her. Ja. Og det samme gør vi ved den her. To øverste. Jeg missede en enkelt, kan jeg sige.
tager vi bare to nye. Og over på den her pind. Boom. Så den kommer til at stå på hele 10 rækker den her gang. Tilbage på 10 rækker. Nu skal vi heller ikke flytte mere rundt på dem. Nu skal vi i gang. Men vi gør det på en helt speciel måde. To pinde eller to elastikker. Og så skal vi have dem igennem. Have hukken igennem her. Mellem de to. Eller du skal forbi de to der, det vil sige. Og så forbi den midterste pind herinde. Og igennem, så du kan se din hook heromme. Heromme. Og så skal den helst ikke gå igennem nogle af de der elastikker foran. Sådan, så du kan se den. Her. Og så putter du de her to på. På din hook. Bum-lum. Skal vi se, om vi kan få den til dig. på din hook. Og sætter dem på den pind der. Og så trækker du dem igennem, så du har dem der. Og fører dem over på den her pind her. Sådan der, ikke? Bum. Så du, når du ser i bunden, så har du en lang streg ned i bunden, når man kigger. Og så er det ellers bare at sige to pinde, eller to bands. Lige de to øverste der. Der. Så to bands herfra og hertil, og herfra og hertil. Og her og her. Og her og her. Sådan der. Og så gør du det igen med, at du går under ind her. Få bare den anden side af pinden. Så du har den hukken på den anden side af den midterste pind ind i. Sæt dem på din hook. To styks på din hook. Vi kan få den der, der. Trækker den igennem, sådan nogenlunde, så du lige kan nå at få sat den på pinden her. Og trækker den igennem. Og sætter den på den bagerste pind herom. Sådan der, ikke? Og så tager du også bare to bånd. Der er elastikker her. Og her. Og her. Og den sidste også der. Og det her, det gør vi 5 gange. Det vil sige, det her det er gjort 1 gang nu. Sådan der. Og så hugger vi de sidste. Den nederste. Over. Gerne uden at miste nogle af de her bånd her. Det var da irriterende. Så prøver vi bare igen, gør vi. Så prøver vi da bare igen, gør vi. Det kan da være, vi starter med den her side så. Ja. Tager vi de nederste. Hvor er den lidt irriterende, den her. Da. Vi prøver igen. Så prøver vi at holde fingeren på den her gang. Uden. Og så sådan der. Trækker den lidt ned. Tager de her herover. Sådan der. Op og over. Og i enden her, uden at tage nogle af de andre med. Sådan der. Og de nederste herover. Sådan der. Og de nederste herover. Sådan der. Så har du lavet det ene ben, så tager vi det andet ben. Den der separat pind, du har, eller den pind, eller den pind, det hedder elastik. De to elastikker, du tager igennem og under katten, det gør jo, at den separerer benene simpelthen. Så du har de der splitben der, i stedet for du har nogen, der bare sidder sammen. Sådan her. Så du kan få sådan nogle ben,
som denne her. Uden der er huller imellem eller noget. Det kommer der nemlig ikke. Som sådan så. Det var første række. Det skal vi gøre 5 gange, som jeg sagde. Så tager du 2 bands mere. Din hug igennem. Får din bands på huggen. Og igennem. Op på den her pind her. Igennem, og så over på den her pind her bag ved hende. Bum. Og så er det 2 rundt om. Sådan der. Så anden side. Og over på den her pind her bagved. Det skal vi have. Den skal jeg stikke. Nedunder, sådan der. 2 bands. Åh, der var en knækket en. Den vil vi ikke lege med. Den gider vi ikke lege med. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Det var nummer 2 række. Nu lægger jeg dem her. Sådan herovre. Sådan lidt separat, som man kan se. Og så går vi i gang med loop. Jeg kan sagtens tage sammen alle tingene på en gang. De er jo separat nu. De sidder ikke sammen mere. Sådan der. Og den her side. Du. Kan du så blive på? Du vil ikke lege med mig. Det synes jeg, du skal. Det synes jeg så, du skal, min lille ven. Så er vi den anden side. Hold op med at drille mig. Se nu, du har nu ødelagt, du når på den anden side, din dumme elastik. Nu skal jeg starte forfra. Med den der. Au, undskyld. Undskyld. Så skubber jeg lige til kameraet med min pande. Det er da også meget fint. Sådan. Det er 2 rækker. Du. Så tager vi lige en række mere. Igennem. Som du kan se. Så er den på der. Og den er på der. Så. Jeg ved, det her er en meget lang video, men hvis det skal være perfekt og ligne en kat, så bliver det nødt til at være en lang video. Jeg kunne godt have delt den over i 2, men det er jo nemmere så at dele. Sige, okay, så laver jeg katten den her gang, og så bliver det tøjet næste gang. Så vi ikke skal sidde her i 4 timer. Nej, så langt så tager tøjet heller ikke at lave, men det var bare...
Nu er jeg ved, at der snart er gået 1,5 time. Så det var bare lige for at sige, jeg ved det godt, den er lang. Jeg skal nok prøve at gøre det hurtigt som muligt ved at gøre det færdigt. Så vi kan se, hvordan den ser ud, når vi er helt færdige. Nu er jeg her siddet sammen med jer og gjort det i dag. Jeg gør det oprindeligt helt alene. Eller når min datter går i seng. Da hun ikke er så gammel til at kunne forstå, hvad jeg laver lige nu. Det forstår hun ikke. Så vil hun hellere rende rundt og rydde i her rode i hele huset. Så kan mor så rydde op, bagefter hun har siddet og lunet. Men det er heller ikke hver dag, jeg får tid til det. Det er kun de dage, jeg har fri. Så derfor gør jeg det, når min datter ikke er hjemme. Og de dage, jeg har fri, så er det lidt nemmere for mig selv. End hvis jeg skulle gøre det de dage, hvor jeg skal noget. Så ville det i hvert fald ikke blive til noget. Så ville det i hvert fald ikke blive til noget, nej. Sådan der. Det var tredje række. Så tager vi lige to rækker mere, så er vi ved at være ved vejens ende efterhånden. Det var tredje række. Nu går vi i gang med fjerde række. Og så mangler vi kun en. Vi kan også bare nøjes med to eller fire rækker, men i dag tager vi 5. Det vil vi prøve en anden gang med 4. Eller I kan selv prøve med 4, hvis I synes, at I har lyst til det. Så kan I selv prøve med 4 rækker. Hvis I synes, at det vil være nok, I er været trætte, så kan I sige, at fint, vi laver kun 4 rækker, så venter vi bare til at se, hvad hun gør. Hun er helt færdig med den 5. række. Det er simpelt. Meget simpelt. Det, der kommer til at ske her på 5. række, når vi er færdige. Nu gør jeg det lige så hurtigt, jeg kan. Med 4. række, så vi kan blive færdige med 5. række, så vi kan vise jer, hvordan man lukker den sammen. Kom nu, du driller mig. Du driller mig. Det kan jeg ikke lide. Nå. Sådan der. Og op på denne her. Bummelum. Og ind der. Lige det sidste ned der, så den ikke vikler sammen med nogle af de andre. Det giver vi nemlig ikke. Så de sidste lige et par rækker mere. Så lumer vi, så vi kan få den aller sidste række på. Så vi kan få vores kat af selve lumen. Selve stavæven. Det var så række 4. Række 4. Wooty. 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 Nogle gange er det nemmere end andre gange. Andre gange så er det godt være besværligt. Jeg synes, det er gået meget godt med række 4. Jeg synes, det går meget hurtigt. Hurtigere end de andre gange. Jeg sagde jo også, at jeg ville gøre det hurtigt med række 4, så vi kan blive færdige med række 5. Så vi kan få samlet katten. Okay, jeg var lige lidt for hurtig ved at sige, at det gik lidt hurtigt. Sådan der. Og sådan der. Så mangler vi kun den sidste række, så vi kan få lukket katten. En sidste række. En sidste række. Og op på den anden side, som jeg sagde. Og så der. Og en sidste række. Så det bliver jo nemmere og nemmere nu. Jo hurtigere længere katten kommer op, så bliver det faktisk nemmere og nemmere. Nu tager vi begge sider
så vi hurtigt kan få lagt den her. Bum. Række her. Vi hurtigt kan gøre den færdig. Jeg er sikker på, at de er separeret, så vi ikke får taget nogle af dem, vi ikke skal have taget. Så tager vi to rækker hele vejen rundt her, som vi gjorde lige før. Så. Og den anden side. Femte række der. Sådan der. Det er femte række, så loomer vi. Og så skal jeg nok vise jer, hvordan vi får lavet eller får samlet vores fine kat. Vores fine lille kat. Åh, man er lige en på den der. Sådan der. Og hvorfor vi egentlig bruger dobbeltbands, eller har brugt dobbeltbands, det er for at være sørge for, at hvis der nu er en af dem, der knækkede, så holder katten stadig sammen. Så man ikke tænker, det er okay, en dobbeltband, hov, der gik et stort hul midt i katten, eller et eller andet, eller hvis man ikke dobbeltbander. Så der var vi dobbeltbander, både for den får den der lidt 3D-effekt, men også at den, hvad hedder den nu? Forbliver en hel kat, så hvis der nu er et band, der er knækket. Der er hele stik, jeg blev ved med at sige band, men det står på pakkerne. Det var femte række, som vi kan se. Så tager vi de to nederste op over. Bum bum, to nederste. Op over de to nederste, op over to nederste, og op over de to nederste, op over de to nederste, op over to nederste, op over de to nederste, op over. To nederste op over, og to nederste op over. Sådan der. Så starter mit første ben, og tager det af lumen. Det gør vi ved at tage den her. 1, 2, 3, 4, og den sidste 5. Så den kommer til at se sådan ud. Så har vi et lille ben der. Så tager vi to. Elastikker. Jeg kan ikke lige se, det er to. Det er to. Og så slider vi bare alle dem her over på elastikken. Gerne uden at misse nogen af dem, hvilket jeg lige gjorde. Det er noget rigtig juks, det her. Nu ser jeg, om jeg ikke lige kan nå at redde dem, inden det hele det falder fra hinanden. Det gjorde vi noget heldigvis at redde den, det var da godt. Så nu tror jeg bare, at vi gør det stille og roligt. Tager den over i stedet for slider, så tager vi dem over. Og også den sidste her. I stedet for, at vi slider den. Så den sidder sådan der. Tilbage på hukken. Laver en lille fin lykke. Sådan der, så pusher lige lidt down her, så. Giver slip på den. Tager den næste. Fod. Ben. 1, 2, 3, 4, og den sidste her. Boom. Nu er lige den her lune væk. Så to elastikker. Og Sørensen. Nej, det er ringet. Jeg troede lige. Nej, du skal ikke på der. Så to elastikker. Som vi gjorde før. Over. Den tager ikke dem alle sammen over, så vi tager lige den sidste, den der ikke vil mere over, den tager vi lige på. Så jeg har mulighed for at hive den elastik, vi har på krogen.
Sådan der. Og så laver vi den der lykke igen. Og over. Skubber lidt her. Nu kan jeg lige vise jer, hvordan vi så lige får den fine væg. Jeg kan se, at jeg allerede har knækket en. Den burde lige tage væk. Bum. Så vil jeg lige vise jer, hvordan man får den der, de der snore væk her. Så I ikke har den bramme. Vi prøver lige en gang til. Så tager vi den ind fra den anden side af. Og de der to på krogen. Og ned. Så den forsvandt fra det ene ben. Og så igen. Bare denne her. Og lige ind igen, hvis den ikke er helt væk fra starten, nå, så sprang den så op igen. Okay, så prøver vi igen. Det er nogle flækker, vi hiver i. Hvorfor mister jeg dem hver gang? Det var da utroligt. Vi prøver igen. Den var da irriterende i dag. Den ville ikke, som jeg vil. Sådan, så forsvandt den. Så har vi vores lille Hello Kitty der. Som I kan se, så er hun jo meget flad. Så det der, jeg så har brugt noget bamsefyld. Men jeg har gjort af det. Det er spist. Jeg ved det ikke. Ja, jeg ved ikke lige, hvor jeg har gjort det, mit bamsefyld. Det er her et eller andet sted. Ja, men ellers så kom den til at se sådan ud. Den anden. Tada! Så kan man lige rette tingene op, hvis man gerne vil det. Ret øjnene op, så den ikke har den der form. Eller så de bliver lidt mere rundformet sådan. Får næsen lidt ud, så den har næsen fremme og ordner dens knurrehår. Hiver lidt i dens ører, så den får lidt mere form i ørerne. Så. Ja. Det var den lille fine lille Hello Kitty. Jeg ved, det var en lang video, men jeg håber, I fulgte med hele vejen. Og tak fordi I så med. Hej.